Velkommen til Landet Down Under. Vi ser altid efter muligheder for danske virksomheder. Jeg hedder Michael, og på teamet har jeg... Jeg hedder Daniel. Hej, jeg er Sam. Jeg hedder Kasper. Jeg hedder Rikke. Vi glæder os rigtig meget til Dansk Eksportdag med nogle spændende virksomheder og fortælle om de muligheder, der ligger i Australien og New Zealand. På gensyn. Vi glæder os til at se jer.